Mor? Ja? Er resten af kostymet også færdig? Det ved du da, lille Carlo. Alt er i orden. Er du spændt? Ja. Når Maria og Paolo kom hjem, inden jeg tager afsted? Nej, Paolo skulle ordne noget nede på parceldagen. Men far kom jo lidt. Ja. Sæt dig nu ned og spis. Jeg når huset over. Nå, er du klar til rejsehuset? Tror du kan finde hen til det store? Det er jo stuppen. Lad nu være. Carlos er snart 19 år. Han er ikke noget barn længere. Far, kan du ikke godt fortælle mig om karnevalet en gang til? Jo. Det er simpelthen den mest fantastiske oplevelse, jeg nogensinde har haft. Da jeg var, jeg må vel have været sådan cirka så gammel, som du er nu. Der tog jeg også til karnevalet i Rio. Og med det samme, jeg kom ind i byen, så var der mennesker overalt, og de dansede samba. Ja, det var helt fantastisk. Jeg oplevede ikke nogen ulykker og den slags, men jeg hørte om det, for der er altså godt nok en del uroligheder. Men du er jo en stor dreng, så du kan godt passe på dig selv. Og så et par dage inde i karnevalet,
der mødte jeg nogen, jeg tror de hed, Alvaro og Maria. Og de tog mig med op i de der bjerge, der ligger lige inden for Rio. Kæmpe store bjerge. Og da vi stod deroppe højt oppe og kunne se ud over byen, så kunne vi også se Kristusfiguren, der stod der med sine udbredte arme. Det var et helt fantastisk syn. Det gjorde helt ondt inde i mig. Og man kunne se kilometer lange hvide sandstrande. Det var et helt fantastisk syn. Der var vi også inde og bade nogle dage senere. Ja, Rio er virkelig, og Brasilien er virkelig et fantastisk land. Og hvad så med Isidores søn Fernandes? Det var jo i São Paulo. Det kunne også være sket i Rio, jo. Jeg synes altså stadigvæk, det var hans egen skyld. Hvad skete der med Fernandes, far? Og det er en lidt rodet historie. Det var... Men jeg synes stadigvæk, det er hans egen skyld. Fortæl nu. Jamen, det var i foråret... Var det i 80? Ja, det var i foråret i 80, og der strejkede metalarbejderne, og så greb hæren og politiet ind og fik fat i nogle af lederne, og der var Fernandes iblandt. Og ja, han sidder vist i fængsel nu. Har du glemt noget? Ja, man har ikke hørt fra ham siden, og nogen påstår sågar, at han var udsat for grov tortur. Påstår? Jamen, der er jo ikke nogen beviser. Jeg synes stadigvæk, det er hans egen skyld. Han kunne trods alt have ladet være med at strejke, så var der ikke sket ham noget. Far, kan du ikke godt fortælle, hvad der sker lige når jeg kommer ind i Rio? Og hvordan ser det hele ud? Hvad skal jeg gøre? Anledning. Tak. Ja. Yeah. Nu går det hele løs igen. Har du med sidste år? Nej, det kan du vel huske. Du kan ingenting huske mere. Du er ved at blive gammel. Ved du forresten, hvad der skiller mænd fra aber? Sig mig, hvem er det egentlig, der er ved at blive gammel her, hva? Den fortalte du mig faktisk også i går. Nu er jeg virkelig træt af den. Er det ikke mærkeligt at tænke på, at hun nu har et arbejde? Ja, og mand og hjem. Jeg synes du snart, hun er kommet for nemt til det hele. Det må du ikke sige. Kunne du ikke se, hvis hun var blevet i den natklub? Ved ham den forfærdelige bartender. Ja, danselærer eller noget i den retning, det var han da vist også. Det var der slet ikke noget for hende. Jeg synes nu godt, hun kunne inviteres til Brasil. Så kunne vi se, hvordan hun bor. Du ved jo, hvor travlt man har i den alder. Hvornår var hun forresten hjemme sidst? Hvor er vi heldige. Det er en stor pige. Jeg spurgte dig om noget. Jamen, du har da selv lige givet mig en kop. Det var ikke det. Hvornår var hun hjemme sidst, så hørte efter? Det må være en 2 år siden. Jamen, det. Synes du ikke, det er en skam, at Pedro ikke kommer med? Mm. Men, jamen,
Jeg synes nu, det var godt, at du valgte ham frem for ham, den bartender. Ja. Synes du ikke det der? Jo, han er altid på kant med politiet. Kunne du ikke se, hvis Cecilia blev indblandet i noget? Men nu var det garanteret heller ikke længe, før de fanger ham. Og så vil jeg i hvert fald nok se, hvad de gør ved ham. Jamen, min ven, de siger, der kommer mange flere i år. Synes du ikke, det lyder spændende? Har jeg fortalt dig, at en af mine arbejdskammerater, José, han skal med i år, og han er kun 2 år yngre end jeg. Sidst du fortalte mig, var han nu 8 år yngre. Så 8 da. Du er altid ude efter mig. Så. Det er nu da alligevel latterligt. Nogle år så er han jo ikke længere. Nå, det er nu ikke. Du er lidt misundelig. Det tror jeg nu nok. Jeg? Misundelig? Jeg kunne da sagtens være med. Men jeg synes nu, det er for ungdommen. Så kære ven. Tænk nu på, hvad der skal ske i dag. Jeg glæder mig nu sådan. Men det er nu alligevel en skam, at Pedro ikke kommer med. Det synes jeg. Du godeste. Toget! Gud! Nå, hold da op. Først 10 minutter i 11. Masser af tid. Jamen, nej. Jeg må da hellere gå nu. Ej, vent. Sæt dig nu ned, kære ven. Der er 2 timer til toget går, det tager i hvert fald ikke mere end 1 time ved vores station. Tag nu også alt sådan på vej. Det bliver altså spændende. Tror du, hun ligner sig selv? Nej. Hun er sikkert på et grå hår og rynke ved øjnene efter de mange år. Kan du kun drille? Jamen, men kære ven, der... nej. Sådan. Når man først bliver lille, og dem man ikke holder af, træder ind på livets scene, glæder man sig til den dag, hvor hun efter er tilbage. Et sekund af livets gang, hvor hun efter er tilbage. Et sekund af livets gang. Lange tider er gået, siden hun i vuggen lå. Mange ting har Silja nået, tænk hvad hun kunne hitte på. Bygge huler, slås med drenge, altid lille hun er sjov. Bygge huler, slås med drenge, altid lille hun er sjov. Det er egentlig utroligt, som årene de springer hen. Pludselig siger hun fortroligt, jeg har fundet mig en ven. Jeg vil ud og leve livet, slå mig løs og være fri. Jeg vil ud og leve livet, slå mig løs og være fri. Jeg går nu alligevel nu. Så vil jeg lige smutte ned med Avenida og se, hvordan det der ser ud. Ja, så tag lidt champagne med hjem, så vi rigtig hygge os. Ja, det gør jeg.